Det er moster Marina. Og det er min niece, ja. Asta. Ja. Jamen, jeg spiller Marina, som er den yngste af de fire søstre, som er med i forestillingen. Og Marina er gift med Thomas. Og hun er hun er sådan en ret tjekket kvinde udad til, der har styr på tingene, og som går op i sit udseende og sit hjem. Hun er flot. Hjem. Ja. Måske. Ja. Jamen, også har hun gift med Thomas, som er soldat, og som har været udsendt til Afghanistan. Ja, Asta, hun er datter til en af de fire søstre, som sagt, til Ketty og Nils, som også er med til denne hyggelige julemiddag. Asta er, hun går meget op i klimaet, og i, altså hun er, eller ikke klimaet, hun, hvad hedder miljøet. Det? Miljøet. Miljøet, hun er meget... Miljøbevidst. Hun er, ja, og vil utrolig gerne få sin familie til at blive bevidst også. Det er jo en ganske almindelig juleaften, hvor den her familie samles. De er fire søstre, og de har stadigvæk deres far, som godt nok er blevet dement, og som er på et plejehjem, men han er med her juleaften. Deres mor er død. Ja. Og tre så, af dem har deres mænd med. Har deres mænd med, og den ene af dem er alene. Og så er der et barnebarn til bedstefaren, Asta, og hun har sin kæreste med. Ja. Og de mødes jo egentlig for at skulle hygge og være sammen på den måde, de er sammen, og de taler om mange ting. Ja, de kommer vidt omkring. Ja, de kommer vidt omkring mange store emner. Og måske er der også nogle emner, som er rigtig svært for dem at komme omkring. De arbejder med mange forskellige ting. Ja. Så der er en præst, der er en folkeskolelærer, der er en læge, der er en soldat blandt andet og andre ting. Det er sådan en ganske almindelig familie. Der er jo først og fremmest den der store gensynsglæde, ja. hvor de skal samles igen juleaften. Det. Og de er spændte og forventningsfulde på at få den her fantastiske juleaften sammen. Ja, det er et stykke tid siden, de har set hinanden. Så de er jo ligesom også interesserede i, hvordan hinanden har det, og hvordan det går. Ja. Og der er selvfølgelig også den der stemning af, at man har nogle forskellige relationer til hinanden, og når man mødes igen som familie, kommer man måske ind i nogle forskellige roller, rollemønstre i forhold til hinanden. Så. Men det ændrer sig jo også i løbet af aftenen. Ja. Selvfølgelig. Mm-hmm. Men som udgangspunkt er det en glædelig og spændt og gensynsglæden stemning. Og julestemning. Altså juleaften har jo lidt en form for... Det er lidt heldigt i forhold til det. Ja, og meget forskelligt, tror jeg, hvad man fra familie til familie taler om der og laver. Det har du ret i. Men der er noget med... Der er både det der med, at de taler meget, og så er der alt familierelationen også, sådan, som jeg sagtens tror, man kan forstå. Ja. Og at man ligesom juleaften har jo fra familie til familie ligesom en struktur i, både hvordan man gør tingene, hvad man skal spise, hvordan man danser om juletræet, hvad for nogle sange man synger, og hvornår gaverne skal pakkes op, og om der skal være en eller to mand og i risalamangen, og om den skal placeres ved børnene. Eller, altså, der er jo sådan ligesom en masse forskellige regler, både på juleaften og egentlig også i familier imellem. Jeg synes, de går lidt længere, end almindelige familier ville gøre i deres diskussion, eller i deres, i hvert fald i situationerne. Jamen, de har jo en, det er jo en familie, der virkelig har en, også en, i hvert fald store dele af familien, har virkelig lyst til at diskutere. Altså, de gerne diskuterer, og de prikker også til hinanden. Jeg tror egentlig, at alle familier på en eller anden måde prikker til hinanden. Ja. Her gør de det tit bare sådan lige på. Ikke? Jo, meget. De fleste af dem gør jo. Ja. Der er også nogen, der prøver at holde sig uden for konflikterne. Og sådan tror jeg det også. Men jo, de går meget lige ind i
det meste. Men det er jo på en eller anden måde bare en forstørrelse af en familie. Ja. Og som kunne være en hver familie, tror jeg. Men som ligesom bare går ud i hjørnerne af det meste, ikke også? Det synes jeg er en meget god beskrivelse. De er faktisk en ganske, ganske almindelig familie. Bund og grund, men hvor man har taget et forstørrelsesglas. Så publikum kan se ja. Og mærke det.